Semifinale i Carabao Cup, det er altså den første af to kampe, der er en returkamp i Burton her om 14 dage, skal vi lige huske at med. Men må ikke, at Manchester City, de sætter de fleste af tingene på plads her i den første kamp. Det har du i hvert fald en forventning om. Ja, altså det, jeg synes, det virker som det mest sandsynlige, at Burton har selvfølgelig slået fire højere rangerende klubber ud for at nå men, frem til det men her. Men ikke Premier League-hold. De har slået Burnley ud, men det er stadig ikke på niveau med Manchester City. Ja, jeg undskylder. Så altså, det ligner bare en alt for stor mundfuld her. Og så altså, selv efter et utrolig hårdt decemberprogram i det hele taget, juleprogram især, går City ud og slagter Rotherham fra The Championship i FA-Cuppen søndag eftermiddag med 7-0. En kamp, de stensikkert ville have vundet, om de så havde bundet venstre ben op inden kampstart. Og behøver ikke at rulle sig ud, og så alligevel går de ud og vinder 7-0. En sikker sejr her, det giver dem også et udmærket pusterum. De spiller ikke før mandag igen, og så tillader dem at stille noget alternativt op i en returkamp. Og desuden var det jo tæt på at gå galt for dem i sidste år, da de mødte Bristol City fra The Championship i semifinalen. Måske det var en lærestreg. I de to seneste sæsoner, da Burton endelig røg ud af Ligacuppen, der var det med 5-0 til Liverpool og med 4-1 til Manchester United. Jeg tror, City vinder stensikkert. Ja. Jeg kigger lidt på lige Burton, dem skulle jeg lige læse op på, det må jeg være helt ærlig og indrømme. Dem havde jeg ikke helt søgt på, det ligger altså nummer 9 i League One. Hvem er så manager? Så meget læste jeg ikke op på det. Nigel Clough. Uha. Nå, jeg noterede mig, at de taber mere end halvdelen af deres udkampe i League One. Ja. Yeah. Så taber de også oppe i Manchester. Men vandt dog 4-0 i weekenden. Ude. Ude, præcis. Jeg tror, at Burton de kommer til at kæmpe med alt, hvad det de har. Det gør de. Og kan de nu bare slås en halvleg? Gerne fordi for mig. Jeg synes faktisk, der er fint odds på, at der højst bliver scoret et mål i første halvleg. Jeg har faktisk spillet som under halvanden, det vil sige, at jeg får gevinst ved en enkelt mål. Ja. Så jeg tror godt, de kan holde med City fra at score mere end en enkelt gang i første halvleg. Jeg tror ikke selv, de kommer på tavlen. Det er med en beregning her. Det er stadigvæk velbetalt. Så det er altså mit spil, at først, før pausen bliver der højst scoret en enkelt gang, men når det hele er forbi, så er det en klar sejr til hjemmeholdet.